Om cirka 5 minutter ankommer toget til Rødby Færge, som er dansk grænsestation, og efter et kort ophold vil toget køre ombord på færgen. Vi skal gøre opmærksom på, at det ikke er tilladt for nogle passagerer at blive i toget ovenfra, eller skal jeg gøre sig klar til at forlade toget og gå til færgens øvre dæk. Bagagen kan efterlades, toget vil være aflåst ovenfra. Søndag den 15. december 2019 trådte en ny køreplan i kraft. K20. Og den største forandring i denne køreplan er, at alle internationale tog mellem København og Hamburg nu kører via Fyn og Jylland, i stedet for via overfarten mellem Rødby og Puttgarden. Dermed er det så slut med tog ombord på færger i Danmark. Lige siden den 14. maj 1963, hvor færgeforbindelsen åbnede som en del af Fugleflugtslinjen, har der været rangering af tog ombord på færgerne i Rødby og Puttgarden. Netop på grund af de store sporarbejder, der kommer til at ligge i forbindelse med Femernforbindelsen, gør, at det bliver mere besværligt at køre denne vej til Hamburg. Både i Tyskland og i Danmark bliver banerne lukket i flere omgange og erstattes af togbusser i lange perioder. Derfor vælger DSB at køre togene via Storebælt, så passagererne slipper for besværet. Og fordi togene nu kun standser i Ringsted, Odense, Kolding og Padborg, så er rejsetiden blevet en smule kortere ved at køre af denne omvej. Først når Femerntunnelen er færdig en gang i fremtiden, kommer togene tilbage til denne direkte rute, også kaldet Fugleflugtslinjen. Dermed er det så slut med tog ombord på færger i Danmark. Jernbanefærger har været en stor del af trafikken mellem landsdelene i Danmark. Den første jernbanefærge i Danmark hed HF Lillebælt og sejlede fra 1872 mellem Strib og Fredericia. Og siden da er der kommet flere til. Over Storebælt, Oddesund, Storstrøm, Helsingør-Helsingborg, Gedser-Warnemünde og mange flere endnu. Sidenhen er mange jernbanefærger erstattet af broer eller af rene bilfærger. Og det samme skete så for overfarten ved Rødby Puttgarden, som nu ikke længere sejler med tog ombord.
Hvis tidsplanen holder, så vil Femerntunnelen være færdig i 2028, og så vil det være helt slut med færger mellem Rødby og Puttgarden. Allerede nu er det forberedende arbejde ved at gå i gang, både på den tyske side og den danske side. Sydbanen er ved at blive opgraderet til 200 km/t, og samtidig skal der elektrificeres og lave dobbeltspor hele vejen. I Tyskland er det blevet besluttet at anlægge en helt ny jernbane mellem Lübeck og Femern. Og netop på grund af disse store anlægsarbejder sender man nu togene via Storebælt, så passagererne slipper for togbusser. Den nye jernbane i Tyskland kommer også til at få stor betydning for den lokale trafik. Blandt andet vil flere af stationerne lukke, da den nye bane får en helt anden linjeføring. For eksempel Timmendorfer Strand, som ifølge planerne indtil videre kommer til at miste jernbaneforbindelsen. I Neustadt flyttes den nye bane også, og i fremtiden vil det så kun være lokale tog til Neustadt, som kommer forbi den gamle kommandopost og armsignalerne. I Oldenburg skal banen flyttes ud af byen og får en ny station, som ligger et stykke fra den gamle.
I Grusenbrote skal banen også flyttes. Den flyttes tættere på Heiligenhafen, hvor en ny station skal binde begge byer sammen. Femernsundsbroen bliver foreløbig stående, og derfor vil denne del af strækningen være enkeltsporet som det eneste sted på den kommende nye Fuglaflugtslinje. Så indtil Femerntunnelen bliver færdig, så er der ingen direkte togforbindelse fra Danmark til Lübeck. Og når togene kommer tilbage, så bliver det nok nye elektriske tog, vi får at se.
ICE 33 til prinsesse Benedikte. God formiddag. Velkommen ombord. Tak. Jeg kører ombord, ret ombord med 33. Selvom der ikke længere kører tog ombord på færgen, betyder det ikke, at selve færgen holder op med at sejle lige foreløbig. Der er jo stadig en masse biler og andre store køretøjer, som skal over indtil tunnelen er færdig. DSB fortsætter stadig med at køre til Rødby Færge i et års tid endnu med regionaltog. Og herfra kan man stadig gå ombord på færgen til Puttgarden og videre med DB Regio til Lübeck, med mindre selvfølgelig, at der er togbusser på grund af ombygning. Ja, mine damer og herrer, så kører vi ombord på færgen, og når toget holder stille, bedes de forlade toget og komme på færgens øvre dæk. Den 14. december 2019 kørte det sidste tog ombord på færgen fra Puttgarden til Rødby Færge. Og dermed slut på et stort kapitel i dansk jernbanehistorie. Både Puttgarden og Rødby Færge station lukkes, når ombygningen rigtig går i gang. Allerede i 2021 lukkes banen mellem Nykøbing Falster og Rødby Færge permanent, og åbnes igen med en ny station i Holeby, når Femern-forbindelsen er klar. Antallet af tog fra Puttgarden er også skåret ned til kun 4 daglige afgange. Så det er lidt begrænset for, hvilke afgange man kan tage fra Puttgarden og videre sydpå. Også Intercity-togene i Holstein er forsvundet. Men mon ikke vi får en travl jernbane her, når Femern-forbindelsen åbner engang. Også i Rødby Færge er antallet af afgange skåret ned. Nu er der kun 6 afgange i hverdagen, hvoraf 3 af dem kun kører til Nykøbing Falster. Så Rødby Færge bliver mere og mere forladt. Jeg er glad for at have nået at opleve jernbanefærger i Danmark. Og disse minder vil forhåbentlig altid være hos mig. Så lad os til sidst nyde nogle stemningsklip fra Rødby Færge, hvor et af de sidste tog kører fra færgen, og et enkelt regionaltog.
Io che fa bene, guarda come corrisponde. Sì, a denne her var det det var jo lige stort gulv her. Ja, den står køle der. Ja, det var vi ødelægget. Det er hele i Grønland. Og det er tøder. Okay. Ja, det har de. Og så kan I så sådan et kvindefilm. Altså, det var ikke meget mere rigtigt.